Den første effekt, vi skal bruge, hedder aftegnkontur. Den ligger op under filter, effekter og så den allerøverste aftegnkontur. Aftegnkontur den finder overgangen i de store lysområder, og så optegner den det meget fint for hver farvekanal der er, hvor den så opnår en effekt, der svarer til stregerne, der er på et konturkort. Man vælger så en kantindstilling for at optegne områder. Nederste optegner områder, hvor pixelenes farveværdier ligger under det angivne niveau, og det øverste optegner områder, hvor farveværdierne ligger over. Og man skal eksperimentere lidt for at se, hvilke værdier, der sådan får de bedste detaljer frem i billedet. Den næste effekt hedder ekstrudering. Den tilføjer en 3D-tekstur til et billede. Vi har 2 forskellige 3D-typer. Blokke den opretter objekter med en firkantet forreste flade og 4 sideflader, og så kan man vælge legemers forreste flade, og der udfylder den hver bloks forreste flade med blokkens gennemsnitsfarve, og hvis man fravælger det, så udfylder den forreste flade med billedet. Den anden 3D-type er pyramider, og der opretter den objekter med 4 trekantede sider, der så mødes i en spids. Man skal angive en værdi i boksen med størrelse, og det er for at bestemme længden af en side på objektets grundlinje. Og man skal også vælge en værdi i tekstboksen dybde, og den angiver, hvor langt det højeste objekt ser ud til at rage frem på skærmen. Derefter er der også dybdeindstillinger. Hvis man trykker på vilkårlig, så giver den hver blok eller pyramide en helt tilfældig dybde. Hvis det er niveaubaseret, så får den hver objekts dybde til at svare til dens lysstyrke. Så hvis det er lyst, så rager den langt frem i forhold til mørk. Til sidst så er der afmask ufuldstændige blokke, og det får skjule et objekt, der overskrider markeringen. Den næste effekt hedder find kanter. Jeg starter med at oprette et nyt lag, og inde på det lag, der lægger jeg så et identisk myrebillede ind. Og så tilføjer vi effekten find kanter inde på den. Den er lidt ligesom aftegn kontur, hvor der kommer en hvid baggrund, og så har den optegnet kanterne. Og så kan man gå ind og lege med opaciteten i billedet, for simpelthen at fremhæve de dele af billedet, der blev tegnet op. Og så kan man lege med lysstyrken og kontrasten bagefter, for at få fremhævet de her kanter endnu mere. Denne effekt hedder fliser. Og med fliser der opretter man en forskydning mellem de fliser, vi laver, og det originale billede. Man kan vælge mellem forskellige måder at få udfyldt det område, hvor fliserne er forskudt fra, og det kan man gøre med forgrundsfarven eller baggrundsfarven, eller ligesom vi har tænkt os at gøre med det inventerede billede. Eller også så kan man bare lade den stå med det originale billede i baggrunden. Den næste effekt, den hedder oliemaling, og der er nogle forskellige pensler, som vi skal arbejde med. Der er stilisering, det justerer typen af penselstrøg, og det er sådan klatmaleri ved 0, og så er der jævne strøg ved 10. Så er der renheden, den justerer længden af penselstrøg, så de er korte og ujævne ved 0, og så er de lange og flydende ved 10. Så er der skalerer, der justerer man relieffet, og den sådan tykkelse af maling, og det er fra et tyndt lag ved 0, og så er det meget tykt lag, som er sådan Vincent van Gogh-agtige klatter og maling, det er ved 10. Så er der børstehårsdetaljer, og det justerer, hvor meget af penselhårene sådan aftryk, der er synlige, og den er meget blød ved 0, og så er der et tydeligt aftryk ved 10. Så kan man gå ind og lege med belysningen, og man kan justere lysets indfaldsvinkel, og den indstilling, den er ret vigtig, hvis man vil integrere oliemaleriet i et andet billede. Så er der også lysskær, og det justerer lysstyrken og mængden af tilbageskin fra maleriets overflade. Den næste effekt, den hedder prægning. Jeg opretter et nyt lag og går ind og lægger
et identisk billede ind over igen, og så tilføjer jeg min effekt til det lag. Den hedder som sagt prægning, og den får en markering til at se sådan hævet ud eller stemplet ud, og det gør den ved at konvertere den fyldefarve, der er til grå, som man kan se på billedet, og så optegner den kanterne med den oprindelige fyldefarve, der er, så det bliver meget koncentreret. Og indstillingerne, de omfatter, at man har en prægningsvinkel, og den går 360 grader rundt, og hvis den er på minus 360, så sænker man selve stempeloverfladen, og hvis den er 360 plus, så gør man for at hæve overfladen. Så er der også en højde og en procent, og det er fra 1% til 500%, og det er for mængden af farve, der er i markeringen. Og hvis man så vil bevare farver og detaljer ved prægningen, så skal man bruge kommandoen, der hedder udtone, når man har anvendt filteret. Solarisering hedder denne effekt, og det blander simpelthen et negativt og et positivt billede, og det er tilsvarende til, at man udsætter fotografi for et kort øjebliks lys under fremkaldelsen. Den næste effekt hedder spredning. Der blander man pixel i et billede, og det får at blødgøre fokuset i forhold til den valgte indstilling. Og normalt, der flytter den pixel vilkårligt og ignorerer nogle farveværdier, der er. Og hvis man siger kun mørkere, så erstatter den lyse pixel med mørkere pixel, og hvis man vælger kun lysere, så gør den det modsatte. Hvis man vælger anisotropt, så blander den pixel i retning mod den mindste farveændring. Den sidste effekt, vi skal se på, hedder vind, og den placerer bittesmå vandrette streger på billedet for at skabe en vindeffekt. Og de forskellige metoder, der er, det er vind, og så er der stød, og det er for at opnå en lidt mere dramatisk vindeffekt. Og så er der den sidste, der hedder linjeforskydning, og den forskyder linjerne, der er i billedet.